Mit navn er Ida Grønborg, og jeg er medstifter og CEO af Cacto Health. Lymfødem er for eksempel en ophobning af væske i armen og hånd efter brystkræftbehandling, og det kommer ud af, at lymfesystemet har fået skade. Og det, der så sker, det er, at væsken ikke længere kan tilbage transporteres ind i kroppens system og ophobes derfor i armen. Det betyder for patienten, det er, at de har lav mobilitet, og mange har nedsat arbejdsevne. Det betyder en hel del for patienten at skulle gå med de her kompressionsærmer og handsker hver dag. Til at starte med, som sagt, havde jeg kun lymfødem i min arm, og der var jeg simpelthen så glad for, at jeg kunne nøjes med sådan en lille, diskret halvhandske, og ikke det her, som er så synligt og fylder så meget, og er så besværligt at på, når man lige skal skrive en besked, eller sætte sig til computeren og taste osv. Jeg synes i det hele taget, man skal vende sig til at være i det at have lymfødem. For at undgå, at den her proces starter, så er det vigtigt at detektere, det vil sige at opspore lymfødemet, inden vi kommer ud i den proces, hvor vævet er hårdt og ueftergiveligt. MyLymphCare er en digital platform, hvor patienten kan følge sit eget behandlingsforløb og holde øje med senfølger og få guidance og coaching i forhold til de senfølger, der måtte opstå. Vi måler med bioimpedans mellem 2 punkter på armen, og det er vigtigt, at de 2 punkter sidder præcis det samme sted hver gang. Derfor er måleren udformet som en armslynge. Patienten får den her slynge med hjem. Dermed kan patienten også følge sit eget forløb, eventuelle væskeophobninger, der måtte opstå i armen. Patienterne skal måle med armslyngen 1 gang per uge kun, trykker start på appen, og det er i alt 5 minutter, hvor man måler på først den ene arm og så den anden arm. Formålet med løsningen er at empower de her patienter til at få et bedre patientforløb og blive en del af den her tidlige opsporing. Kommer man ud i kronisk lymfødem, kan man opleve, at man kan få infektion. Den infektion giver feber og vil nogle gange kræve, at man skal indlægges og have antibiotika direkte ind i åren. Alt det her vil vi gerne prøve at undgå. Redde vores patienter fra den kroniske tilstand med sygedage, med infektioner og med fravær fra familie og arbejde. Det er jo en konstant reminder om, at jeg har lymfødem, og hvad jeg har været igennem. Det vil virkelig, virkelig være dejligt, hvis man kunne forebygge det her. Fordi der er rigeligt at forholde sig til, når man har været ramt af en kræftsygdom i hvert fald. MyLymphCare er udviklet specifikt til brystkræftpatienter. Planen er at videreudvikle den digitale platform til at passe til andre sygdomsområder, som f.eks. hjertesvigt og dehydrering.